Uha. Spil en hanky-panky. Skal det ikke? Jo. Er du klar, hvor mange vulgære perverse ting, de har hernede? Vi kommer til det rette. Det er til figurer og figurer, kopper, altså du ved, postkort, alt. T-shirts, badges, det er lavet. det er lavet. Det skal nok blive godt. YouTube. I don't think so. Den er flot, den du derovre. Det var den før. Ja, den. Du er sej, Nadja. Det. Jeg synes ikke ham her, han er sej. Jeg synes ikke den er sej. For der er nogen her i verden, der er ret seje, ikke? Som ikke er dig. Som netop er mig. Det er mig, hun der Hvordan hedder han? Gytte ham her. Gytte. Og drengen han er page og pandehår. Det var mig, der er page og pandehår. Og jeg var en dreng. Idioter. Helena, har du noget at sige? Nej, ikke bukserne også. Ja. Og så t-skjorte. Skoene er der bare. Det var det også mange i Danmark. Det er halvt grimme. Det var det også mange i Danmark. Sport. Ja, efter at de holdt grimme. Perfektioneri. Sig noget. Sig noget mere. Noget mere. Bare en mere. Den lå lige til... Ja. Sport. Hvad er der tænder så? Hvad? Nu kan jeg se tænder på det. Ja, de der. De var tynde. Og det så jeg. De var så tynde. Det var virkelig sådan noget helt. En af dem var knækket fortsat. Ej, hvad er du? Men jeg kunne godt tage for klippet det lidt, men ellers så det var fint. Godnat. Det var fucking mand, som tager at lave et græssalat og giver sådan noget at drikke. Okay? Det var flavor. Den er rigtig lækker på skærmen. Så du? Prøv at se, hvor ser jeg. Han flytter rigtig på kameraet.